Ah, le mâle. C'est clairement avec un. Allez. Ça pourrait là. Pero vil, vil, Felicia. Te muestro que venga. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Bild dort hier hin.
Men jeg kan ikke få ferie, når I render og vågner min ben. Det må man ikke. Hvis jeg får det. Ja, hvis jeg. Det er to lamer. Det kan jeg godt tro nu. Hvis jeg får det. Hvis jeg får det. Nu kan jeg så få det. Sure, but then...
like finish school. Nee. Mijn chef voelde mij kleur doorheen.